Vi er nået til skærtorsdag. Påskemåltidet var forberedt, lammet var slagtet, brødet var bagt og vinen var hældt op, og disciplerne og Jesus havde nydt et veltillavet påskemåltid. De nød faktisk at fejre påsken. Lige indtil. For da måltidet var næsten færdigt, så tog Jesus et brød og gav disciplerne det, og sagde de velkendte ord, at brødet var hans legeme, som blev givet for dem. På samme måde med vinen, som blev sendt rundt, med ordene om, at det var hans blod, der blev givet for dem. Med andre ord, han var i gang med at ofre sit liv for dem. En af evangelisterne fortæller, at Jesus ved måltidets begyndelse tog et vaskefad frem og begyndte at vaske disciplenes fødder, som et tegn på, at han påtog sig tjenerrollen. Ikke så sig for god til også virkelig at påtage sig en tjeners arbejde. Det er den episode, skærtorsdag har fået navn efter, for ordet skær betyder jo ren. De brød hurtigt op, uden at rydde af bordet, som det ses på påskeduen, og begav sig ud til Getsemane have uden for byen. Her ville Jesus bruge sin sidste tid på bøn til Gud. Vi har en gammel altertavle med lige præcis det motiv her i kirken. Jesus, der beder til sin far. Han bad om at måtte slippe for den skæbne, der var tiltænkt ham, og som han jo godt kendte til. Mens disciplene, som nok havde fået deres del af den gode vin og den gode mad, faldt i søvn, mens de ventede. En køn flok venner var det, og det var dem, han gav sit liv for. Efter bønnen kom en flok af ypperstepræsternes soldater, anført af Judas, som var blevet betalt for at udpege Jesus. Og de tog Jesus til fange. Han blev ført til ypperstepræstens gård, hvor han blev afhørt og pisket. Og hvor disciplen Peter, som ellers virkelig havde lovet Jesus troskab, nåede at fornægte Jesus tre gange, inden hanen galede, sådan som Jesus havde forudsagt, det ville ske. For tiden kan vi ikke holde nadver sammen, sådan som kristne har gjort det lige siden skærtorsdag. I denne tid kan det i stedet være en rigtig god idé at bede en bøn, både for sig selv og andre. Så hvad med at bede denne lille bøn, som er et salmevers som afslutning på fortællingen i dag. Tak for al din fødselsglæde. Tak, o Jesus, for dit ord. Tak for dåbens hellige vede. Tak for nåden ved dit bord. Tak for dødens bitre veg. Tak for din opstandelse. Tak for himlen, du har inde. Der skal vi dig se og finde. Amen.